Hej, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite, men med 3D resolution sat ned på 25%, som jeg vidste, er det mindste, man kan have. Det ser forfærdeligt ud. Det var sådan, at vi nåede at spille et halv game, så crashede min computer. Den fil er gået i stykker, fordi jeg ikke er typen, der bruger filer, det der, sådan, hvor det sikrer sig mod, at man gør det der, at ens computer crasher. Så der var et halv game, hvor vi lige sådan experienced det til at starte med, for at se, hvor vi så, hvor elendigt det egentlig var. Det mistede vi. Og det var et game, hvor vi faktisk kom sådan okay langt, og der var ikke så mange gamer i det game. Så det kunne godt være, at vi havde vundet det. Muligvis. Så det gik ikke, fordi min computer sagde niks. Det gad den ikke. Og så spillede vi nogle games, og så gik det fint til sidst. Men så før efter til sidst, så til sidst. Yes, meget god forklaring. Der tog vi lige et game, hvor vi havde det fra. Så prøv lige at compare. Og det er sådan noget nemmere, når man faktisk kan se, hvad der sker på en skærm. Jeg ved ikke, hvor svært det er at se her, altså på YouTube, når man ser et video, fordi det bliver jo komprimeret lidt og med 60 fps, og så godt ikke ser så slemt ud, som det er. Men det er forfærdeligt. Altså, man kan ikke se en skid. I kan prøve det selv, hvis det ikke ser så slemt på YouTube, og se, hvor forfærdeligt det egentlig er. Det er voldsomt. Men lad os komme i gang. Så kan jeg høre igen. Super. Jeg så bare, at du begyndte at løbe på stedet. Det var... ja, den simpelthen, den crash, den kan slet ikke holde til 25% 3D resolution, det er derfor. Det trækker simpelthen alt for meget, så det ikke det. Ah, man er altså for helvede. For Boney det... Boney. Har ikke noget, der hedder Boney engang? Jo. Jo, du er det... Der var der, hvor Tilde var. Ja, på Solly Tilde. Ja, Solly Towers. Boney... Hvad fanden? Ja. Yeah. Hvad hed det? Boney eller noget. Ja. Og så noget med B. Burps? Nej. Ja, Burps. Var det Burps? Jo, Burps. Ja. Åh, det der daily bugle skal nok ikke kæft, det ser godt ud. Ja, det er mig uden linser, når jeg ser uden linser det der fra gangen ofte. Så ligner det sådan cirka det der. Hvis jeg ikke skal nogen sådan her linser så. Eller sku, ja. Det er jo godt at have dem i, kan man sige. Det gør jo det, jeg kan se på afstand. Ja, det må da også være mærkeligt, at du prikker sig selv i øjet hver morgen, altså. Jamen, det er faktisk ikke, det troede jeg også, dengang jeg begyndte med det, at det ville være pisseubale, men det er faktisk ikke så det... Det er bare træls, altså, det bliver nemmere med briller måske, men jeg synes ikke lige, at jeg gider have briller nu. Ja, det ser jeg bare lige hernede. Jeg kan jo ikke se ham, hvor er han? Shit, der er meget loot her, mand. Hvad fanden, hvor er det? Det er der også, men jeg kan ikke se... Ved du hvad, den der, det er min. Længere med til hovedet. Ja, det er måske ikke på det der. Nu kan jeg ikke se, hvad jeg looter. Wait. Ej, det er måske ikke så smart. Er det en MK7? Det er en MK7. I blå. Jeg kan ikke se farverne på det, jeg looter. Jeg kan godt se, hvad det er. Nå, det er jo tanken, der smadrer alt, selvfølgelig. Det er meget ærigt. Jamen, det tæller lige nu. Lige nu tæller det. Wait. Op der, men lige kan man bruge. Det kan godt være. Hvad skal jeg match? Skud på! Hvad er det? Ja, det er jo rigtig godt for mig. Er det Ranger eller hvad? Det er en combat SMG. Det er jo ikke lige det fedeste, okay. Men ved du hvad? Vi bruger den. Får også lidt vigtigt. Fuck, du er så altså. Ja, det var noget guld. Så meget kunne man da se. Jeg lige for en lille. Jeg falder. Jeg ryger. Ja, I ryger. Jeg fik ham. Det var godt, at jeg på den. Faktisk ret, faktisk ret ældre. Er der en mats? Er det nogen af dem mats? Ja, jo. Ja, det er en... Ja. Oj. Åh, jeg troede... Jeg troede, der var en, der landede lige sådan af mig, men det var ham der hoppede ned på taget. Men de har jo samme lyde som enemy footsteps, hvis de siger. Ja, boy. Jeg gemmer mig. Trust, de ser mig. Nå, det er rigtigt. Er det er struset, hvis de ikke... Nå, på noget. Okay, så lige se, for hvis de ikke... Jeg kan se dem, så kan de ikke se mig. Men det der, det går jo lidt bedre. Der er sådan en kiste. Ja. Jetpack. Ej, jeg bliver skudt af de andre nu. På den anden fight. Nu kommer der en bil også. Der kommer et hold mere. Man hopper ned. Ja, og de laser også derovre. Men det er de andre, de laser også. Men der er en inde i boksen. Hvad? Der er en i min boks. Lige bag den. Ja. What the fuck? Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker. Det er lidt kritisk. Det er en ny due, det der. Jamen, der er mange duer. Oi, der røg der ingen vej.
sker? Hvorfor skyder de kun efter mig? Jeg ved ikke, der er tre duer. Ja. Det er meget hyggeligt. Der må et hold mere. Men hopper ned. Ja, og de laser os derovre. Jamen, det er de andre, de laser os. Men der er en inde i boksen. Hvad? Der er en i min boks. Lige bag det. Ja. What the fuck? Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker. Det er lidt det, det er en ny due, det der. Jamen, der er mange duer. Oi, der røg jeg ingen vej ind. Jeg fatter ikke, hvad der sker. Hvorfor skyder de kun efter mig? Jeg ved ikke. Der er tre duer. Ja. Det er meget hyggeligt. Er det et medkit? Nej, det er en shotgun. Jamen altså. Jamen altså. For helvede. Wait, der er det. Han sad. Ja. Wait. Han sad under broen. Okay, det er jo heller ikke når der kommer tre duer, når det er svært at koncentrere sig om én. Nej. Altså hvad? For helvede. Det er lort. Slime, det er lort. Ej, shift er faktisk okay. Nej, fordi det kan, der kan vi slet ikke se noget ned. Jamen, hvor kan folk ikke gemme sig henne? Altså... Lockteam. Kan ikke gemme sig i lockteam? Altså, hvis det er et gråt superheltskin, så spotter du aldrig. Ej, det er der ikke. Aldrig. Der er nogle flere massen, jeg har. Oh. Løber her. Au, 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 okay, han er godt i mig. Bedre mere. Nice. Oh, shit. Men der kommer folk, der rifter nu også. Det er ikke godt. Nej, det er det faktisk ikke. Hvis jeg... sidder lige i en busk, jeg kan mærke. Ja, det gør jeg også. Det... bare lige for at få et overblik. En lille smule. Det er ikke... Jo, han løber derovre. Jeg ved ikke, om han løber rundt på en eller anden måde. Er nu værd? Ikke om. Tak. Hvordan er det? Struggles. Ja, men han... Hvad skal jeg løbe den ene vej rundt, så løb han den anden vej rundt. Det var sådan lidt irriterende, faktisk. Op blev shield. Nick stod ingenting. Ja, når jeg er zonen sammen med, så kan jeg ikke se noget overhovedet. Og det... Nej, det var dig, der hoppede i vandet. Super. Jamen, det lignede jo det samme. Nice. Jamen, det... Fuck. Altså, du hedder sejleren, så altså... Så langt fra en fisk er det vel heller ikke. Jeg vil sige en torsk. Det er det samme. Det er ret. Jeg vil sige, det er indtil videre ikke en fed gaming-oplevelse. Ja, når vi kigger på det her, så lige bare, wow, der er bedre grafik. Ja, der er blevet shockwaver et eller andet sted. Den løber herover. De tager kanonen, det er fint. Det må de gerne. Jeg tjekker lige, om der er lootet herover ved det. Og der løber en for, sagde han da. Så godt, han har et lille skin på, så jeg bare skal se ham. Ja. Det er mig. Måske to. Ja, der er der mange mats? Nej, han tror faktisk, at han brugte alle sine til at bygge den ramte. Jeg ramte en for lidt. Igen, hvor meget, det ved jeg ikke. Jeg ikke om den ene. Ja. Det er heldigt. Jeg har lige glemt, hvordan han fungerer. Ej, det er heldigt. Ja, det kan godt se. Det er en uheldig situation. Det er gamers, det er. Ah, det er træls sagt. Der er bare to i min boks. Jeg prøvede noget, det virkede ikke. What? Ah, det er ikke nu, de skal... Fuck, du lytter selv. Nej, men jeg prøvede det, fordi de var der begge to. Jeg glemte, at de skadede 100. Jeg tænkte faktisk, at de kun skadede 70. Så jeg kunne overleve, men... Ah, det er også... Det er gamers, vi skal møde. Ja, det er ikke nu, man skal møde det. Så vi står på bålet, mate. Og jeg skal ikke komme med gode råd, fordi jeg føler, som jeg lige har. Jeg sprunger mig selv luft to gange. Men han har lige stået og brændt sig selv på bålet. Og det tror du alligevel. Der tror jeg måske... Det er sjældent, du siger ting, du har ret i. Men jeg tror faktisk lige det der, at der har du ret. Det tror jeg. Lige noget. Er det en sofa? Okay. Jamen, det er fordi, man kunne lige se noget rødt noget, der stak frem. Det kunne jo godt have været en person. Jeg kunne ikke se, om det er et skin eller ej. Det var bare noget mørkerødt. Det var... Ja. Men det er jo ikke... Det er jo ikke nemt. Nå. Nu er der ikke nogen land op på det store hus.
Hvordan? Er det en, du ser mig? Ja, ja, der er en! Jeg er ikke med. Åh, oh, han ramte 96. Det er en meget low. Jeg bliver pushet. Det er en nok. Ja, sidste på mig. Og de samme skin på. Okay. Jeg er virkelig low. Tror jeg, er det ikke helt sikkert. Jamen, jeg har en drumshotgun af en grund. Holy shit, noget flot nordlys, hvis du kigger op, mand. Det er bare nogle flotte stjerner også. Twinkle, twinkle. Og det er sådan, det klitrer, når man sådan rykker rundt. Det ligner bare hvide klatter, altså. Ja, det gør det lidt. Jamen, den kommer over. Bag et hår. Hvor fanden? Han er cracked også. De virkelig cracked her. Nice. Den var også cracked. Der kommer en hold mere. Han må snipe. Kom her. Nej, du er på første bare. Nevermind. Nice, der kommer hold mere. Jeg havde ikke flere skud. Det blev lige pistolen, kunne jeg godt mærke. Men den er også god. Ja, der kan jeg se meget, hvis de piker, det er rigtigt. 30 blå på den ene, en faldt ned. Problem med sniper. Han fik lige fake hammer på dig. Ja, fake. Vil du, vi skal op? Nej, jeg er bare bedre. Her kunne der en... Nå, jeg har en Victor. Åh, jeg fucker, fuck ham. Jeg kom. Ja. Ikke dø. Den skød. Ham har 30 på skud, så ikke meget. Han er cracked ham her. Jeg kan ikke se, om han er. Nej, nej, det kan jeg ikke. Jeg troede lige, jeg så en, men det var de der bøjer ude i vandet, ja, der lige stak op ad bakken. Ja, de der buske der også. De ligner også nogle gange mennesker. Ja, altså alt på afstand ligner en person. Hvis det er bare sådan cirka samme størrelse. Det er en, jeg ikke rammer i, mens sniper. Og han så ikke dør. Jeg har lyst til at sætte dem op i en boks meget moros. Bare lige, armor moros på en gang. Bare sætte dem op i en boks på bakken eller sådan noget. Fuck, hvor ser det dumt ud, fordi de bliver ved med at skifte mellem og kigge med kig. 180 på den ene. Nice. Det er ærgerligt, at han ikke dør. Ja, hende der, MJ skin, tror jeg det er. Jeg kan ikke se, hvad det er for nogle chips, altså. Ja, nej, det er fordi, jeg har en heavy sniper zoom ind på. Der er en, lander på mig, tror jeg. Nice. Heavy sniper for the win. En faldt helt ned. Det er en op. Han crack. Jeg er launchet ned, vi bliver choppet. Jo. Nice. Nå, han har 1 HP, hvor han heldig. Sidst er det virkelig low. Du kan shoppe ham, ja, han har jetpack nu, nevermind, han har jetpack. Sådan! Yes! Øj, det er nemt. Okay. Nemmeste challenge nogensinde. Ej, men jeg kan også se, okay, drum shotgun, altså selvom... Den skader bare ingenting. Ja. Jeg har lyst til, skal vi prøve igen? Hvor har vi jo fået win? Det er rigtigt. Spørgsmålet er, at vi skulle lige have et normalt igen nu, fordi nu har vi jo klar chancen. Bare lige for at se, sådan, om det samlen... føles virkelig clean nu. Okay, ved du hvad, lad os gøre det. Se, man står i solen, det er så dejligt. Altså, du står i solen, det er så dejligt at kigge på. Åh, det... det er dejligt. Det er faktisk første gang, jeg er glad for at se dig, tror jeg. Som stod der. What? Jeg stod der. Ej, ja. Så kluk. Ja, det sker aldrig nogensinde. Hvorfor det er en mu? Altså... Så nu er det 30 FPS gaming. Nope. Det er fandme dejligt, vi fik klaret den. Ja, det var ikke fedt. Nogen, altså, der var ingen fejl. Jo, altså... Vi ville have vundet første game, hvis du ikke var crashet. Ja, yeah, det havde vi nok også. ja. Se, ham her havde aldrig spottet. En Travis Scott. Der er ikke engang. Han er frisk ud. Op på den. Fanden, står han derfor? Hey. Travis Scott, han var også nok. Spider-Man er med. Han er vores nye mand. Kom, vi tager ham med over og fighter med de andre. Skrive nu. Åh, der var en. Hvad er det? Det er dodge. Kan I godt gå Spider-Man af? Det gør han også. Vi lader Spider-Man være, han er meget sød. Hvor er hans mate hen? Det er ikke ham. Det er ikke ham. Dem går ikke om. Ja, det gør jeg heller ikke. Jeg er hoppet ud. Jeg skal lige over og loot noget der. Det skal jeg også. Jeg forstår ikke, hvordan det bliver ramt. Du kan spørge mig ham. I vandet? Nej. Han har prøvet at redde ham. Hvordan er han kravlet op af vandet? Jamen, det er han smitter hænderet med i løbet herovre. Hej, mate! Han er cracked. Færd. Ja, han har ramt ham før ud. Nej, han er en gang. Han er død nok. Den der vej.
Der er en af mig også. Der er en af mig. Jeg kommer op til dig. Oh. Hallo. Hej. Oh. Der er en lille sådan SMG ting. Der er folk til zipline. Kom nu. Ja, det er ikke Mads. Nej, der er jeg ikke. Der er de. Lige nede. Okay. Jeg shopper ud. Jamen, jeg shopper ud lige op. Ned. Det er måske dumt, for jeg kan komme op igen lige nu, tænker jeg. Gå op. Ja, jeg har. Ja, han er lige nede nu. Nice. Det fungerer meget fint. Den er sgu meget god, den der lille shotgun der. Den nye, eller hvad? Ja. Ja, altså man rammer, så gør den mega god damage, men det er bare det der øvrigt, du mister, for du har kun et skud. Det kan jeg ikke købe shockwave sammen med. Foundation. Nej, det gør den ikke her. Køb stormskoven. Ja, det kan faktisk kan one shot måske. Nej, der er intet. Nej. Du heldigt. Nej. Det er unlocko. Så den snopscout, det bliver ikke lige nu. Der er en bush. Hallo! Oh, jeg er på månen, gud. Ja, okay, men jeg fik ham her. Jeg er blevet sat til månen, det er der bush. Jamen altså... Holy shit. Jeg døde til 68 meters mål, der er mit spørg. Jeg blev bare sendt. Ligger med ind. Jamen, der skal du ikke blive away. Jeg føler, der er nogen, den der er. Holy shit. Til månen og tilbage. Hvad har han spray til dig? Han må også kunne tog ud i bussen. Nå, men han blev bare nokt, så... Ja, men han simpelthen er der. Nå, det er han også. Det kan jeg godt se. Rejs på ham. Cracked. Han... Efter. Jeg er efter ham. Efter ham? Han skal dø. Han går lige med lige noget, måske. Nej, han er lov. Du kan også skyde efter ham. Jeg har øjne på ham. Jeg har ikke noget long range. Jeg er i luften med. Ah, okay. Jeg har næsten mere end jokken. Man er cracked. Hvor skal vi hen, mate? Hen til den der rebooter. Okay. Ja, men vi tager bare ud i zonen og dør. Det kan vi også gøre. Jeg har 3 floppers. Ja, og jeg har 6 af de der bær. Det kan vi også gøre. Vi er tilbage, hvor vi startede. Yep. Hyggelig tur. Helvede, mate. Ja, det var med det vækker, han fik ud af. Som sådan. 100 på 9. Ej, det er godt at ramme det der. Han er nå op. Au, han er ned. Han skal bare skyde mig, altså, ikke? Han er en stor Harley Quinn-fan. Jeg synes, det der noskop blev ramt, men det gjorde det så åbenbart ikke. Oh. Wait. Så okay. 20 på. Vil du sige, at han er one shot til et headshot, no scope ting? Ja. Okay. Cracket. Jo, han er et liv, du kan pikke ikke som. Ved du hvad, det er også meget hyggeligt. Han bruger, ja. Åh. Oh. Op. Jeg ved ikke, om han er der. Bare ikke. Kan love for, han Han healer bare. Det må han lade være med. Bitch. Ja, det er som om det er noget nemmere, når man faktisk kan se. Yep. Ja, det vil jeg sige. Meget nemmere, faktisk. Insta win. Ja, men det kunne vi også... Hvis jeg kan crashe, så tror jeg også, vi får insta win. Altså, ja, fordi det var... Ja, 100%. Dum computer.